Alle sammen, velkommen til den her video, hvor vi skal spille Farming Simulator 22, Silverrun Forest, episode 3. Jeg har spillet lidt off-cam igen, så jeg har spulet 2 måneder, så nu er vi i december. Så har jeg også fået solgt nogle paller, så vi har lidt flere penge. Men fremadrettet skal vi kun sælge i oktober. Af den simple årsag, at der er priserne lidt... at der er priserne en lille smule højere, som i at, hvis vi siger her vores ting, du ved, den skal lige, vi starter med bowl, den er højst i oktober, paper grinder, oktober, Stackwish Valien og i oktober. Stackwish Valien, den er der højst sandsynligt højst pris på ved Elm Creek. Det betyder, at vi skal derned. Det betyder, at vi skal have fat i de her vogne, jeg havde tænkt mig at købe i sidste episode. Også hvis vi skal have opbevaret vores paller, som vi skal til efter, som vi kun kan sælge, eller skal kun sælge i oktober måned. Hvad er det for larm? Så ja. Så skal vi ned, og så skal vi have opbevaret vores paller. Eller have dem fået kørt herop i hvert fald. Så hvis jeg vil gerne lige se. Nu det her med at vidshed rundt, det er ikke noget, jeg så meget vil gøre. Jeg vil bare gerne lige se hernede. Hvor meget wood der er, eller hvor meget ting og sager der er. Så der er noget staircase-væling, der er noget paper grinder, og der er noget staircase-væling. Det er sådan set det. Der kommer måske noget mere staircase-væling og paper grinder senere i den her video. Men vi skal lige tilbage hjem her. En sure mand her. That's it. Nå. Og nu begynder den på alt muligt i bås, den ikke skal. Der, farmhouse visit. Så det betyder, at vi skal have fat i de vogne, jeg har tænkt mig at købe i sidste episode. Som koster i det hele 18.000. Det er lidt dyrt, vil jeg gerne sige, men ja. Bye. Ja tak. Og den her. Ja tak. Nu bliver den lidt tricky, fordi der ikke er front trepunkt på den her traktor. Men det skal sgu nok gå alligevel. Så bliver det bare noget mere bøvlet. Men ikke noget, jeg ikke kan håndtere. Hvordan er det sådan der? Huk. Så nu skal vi ned til forhandleren og få hentet vores ting. Så jeg tænker, vi starter med at få vognen på. Sådan der. Attach. Hvorfor skal den nu i den bum der? Der er jo den der lige der. Jeg skal så pakke lidt mere tilbage. Jeg synes, at det er en lidt underlig glitch, der nogle gange vil have den i den. Boom, der. Det er sådan der. Sådan vil vi hellere have den.
Så skal vi også lige have de der slanger på. Så, og så kan vi køre. Så skal vi have den kørt ned til fabrikken. Lige hernede. Og så skal vi have fået vores ting op på. Jeg kan godt se, at det bliver lidt bøvlet, det her. Måske det kan godt være, at jeg har en lille idé. Hvis jeg nu bare... Og der er jo heller ikke for meget plads hernede. Sådan der. Så kan vi åbne for den. Så kan vi spænde den af. Og så skal vi ned og have hentet den der pallespyd. Eller hvad den hedder. Jeg beholder stadig lige den gamle. Fordi så i oktober, så kan vi lige køre ned med det lidt hurtigere. Og vi får været også kun $900 eller sådan noget for den. Der kommer et tog der. Det er første gang, vi har set det. Det skal vi bare ned og have hentet den anden her. Det er nogen omvendt hernede, det ved jeg ikke, hvorfor den er det. Det er underligt. Jeg skal den på, og vi laver lige slanger. Og så kan vi ikke hæve den. Her er et eller andet sted. Hæv. Sådan der. Fremad. Så skal vi have den. Åh, det er langt. Jeg har aldrig prøvet at køre med den her før. Hold den ud. Jeg tror, det er nemmere indenfra. Jeg kan ikke styre den. Hvorfor kan jeg nu ikke styre den sådan her? Nå, det må jeg lige finde ud af. Det tog ret lang tid at få det til at virke, men jeg har endelig fået det til at virke. Ej, come on, så kan jeg komme forbi. Alle biler kan køre nu. Det var mig, der står midt ude på vejen og bøvler med mine controls. Selvfølgelig. Ja, det var den sidste. Vi skal også lige have kalibreret afstanden mellem. Hvorfor går den ud? Det er fordi, at jeg ikke har fået repareret den her traktor i et stykke tid. Vi kan også lige sænke for den. Jo. Sådan her. Come on. Så, og så skal vi bare lige have læsset de sidste fire paller her. There we
was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Sådan der. Og så skal jeg lige have fat i den her vogn, fordi den skal også parkeres. Wow, jeg kan ikke finde ud af det her. Sådan der. Men jeg kan faktisk ikke få den til den her bum, og altså den sætter sig altid den der bum, synes jeg. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor den gør det. Og jeg har også fået repareret den her traktor, det gik jeg også lige ned og gjorde, fordi jeg var træt af det her med, at motoren den bare nogle gange lige pludselig går i stå. Den her vogn, den kan vi vel sætte. Ikke her i gågangen, det vil jeg ikke. Måske lige her foran huset. Ja.
og så sætter vi den bare lige her. Nu lige en sidste ting, jeg gerne lige vil. Det er, at jeg vil have completed nogle kontrakter. Fordi det er også en god måde at tjene penge på. Og vi kunne tage de her Work Removal og Tweak Transport. Jeg tror, de her tre er lidt for store til vores maskine, så det kan vi ikke. Men hvis vi nu bare tager sådan nogle cultivating her. Borrow items. Ja tak. Så løber jeg lige ned til forhandleren. Og skal vi have kultiveret mark nummer 2 hernede. Så det løber jeg lige ned og får gjort. I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight. What a time to be alive. Just you and I. Just you and I. Anden kontrakt, den faktisk er væk. Den havde jeg ellers tænkt mig at tage. Men det er da ikke noget, jeg kan vinde nu. Jeg skal have løbet tilbage op på gården. Og off-cam kommer jeg nok også til at tage nogle kontrakter. Og så vi kan få nogle penge. Og så kommer jeg nok også til at, og ligesom køre nogle af vores paller herop til gården. Fordi vi kan jo først sælge om cirka 10 måneder, og jeg spoler cirka 2 måneder per episode. Så ja, så den eneste måde, vi rigtig kan tjene penge på lige nu, det er ved kontrakter, og måske også collectibles. Fordi vi har jo allerede, vi har jo her 4 staircase whaling og 2 paper grinder, og et helt læst træ her.
Men ellers, så siger jeg bare tusind tak, fordi du så med. Husk at like og subscribe, hvis du har en god kommentar. Når du gerne vil skrive ned i kommentarfeltet, skriv det gerne. Hej hej.